vi snakker lidt om det her måske er afsnit 15 eller sådan noget. Ja, fordi vi er jo ikke i afsnit 24 i forhold til julepynten i hvert fald. Ikke helt endnu. Og det er selvfølgelig, fordi den store kasse ikke er fundet. Jamen, du kan se, hvor mange mennesker der er her i dag. Altså jeg tror, at når den har været genudsendt så mange gange, så er det rigtig mange generationer, som kender The Julekalender. Og så er den jo bare helt vildt gakket. Altså, alle synes jo, det er sjovt, når kaffekanden springer i luften, eller når de taler nisse-engelsk. Ja. Ikke? Ja. Nå, men jeg tror lige, jeg skal ud og puste gris op. Hvad for noget? Ja, jeg skal ud og puste gris op. Vi mest synes, det var sjovt, ikke? Jeg tror mest, vi har syntes, at det var sjovt. Altså, for vi har haft nogle rammer, som vi kunne læne os op af, og vi har ligesom kunne se serien selvfølgelig. Den har vi genset rigtig mange gange, og fundet ud af, hvordan tingene ser ud, så vi har kunnet placere tingene på deres rigtige plads. Og så har vi pyntet rigtig meget op, så det har taget rigtig meget tid også.